Ej, jeg kan sige, at jeg har en film med Ejstedt. Ej, men jeg har en film. Men jeg har en film med Ejstedt. Nu har jeg en brud Ejstedt. Okay. Brud. Karla, jeg gider ikke. Du sagde, du sidder i køkkenet. Du må også sidde med, du skal ikke sige, at du bruger det her. Lad os prøve den her ring. Jeg tænkte, at jeg vil ikke være ham mere til. Vi har fået sådan en her. Cigarer, som bare roligt, den er falsk. Nej, Kalle, lige når jeg gør det igen, så skal du lade, som om du ruser, okay? Mærkeligt, der sker ikke noget. Så prøver vi at gå hen, du er en æble her i nu. Det er også en sjov type. Jeg skal snart lave sådan en VZX-serie. Præcis, de til at stille nu. Det kan man godt nok bruge sine penge på. Og nu er han ikke. Ja, vi prøver nu igen. Sådan der. Okay. Jeg fed du ud. Som du engang troede var en mand. Bob! Wow! Okay, wow. Okay, det er en rigtig sjov pointe der. Bob! Hello, kids. Ej. Okay, det er en sjov pointe. Okay, det er en rigtig. Hvorfor skal jeg hele tiden sige skyde op af den samme kanon? Okay, det er en rigtig sjov bane. Rører lidt. Jeg rører ikke det. Nej, det gør jeg ikke. Det er ingen vis, jeg vil gøre. Den der, den har jeg klaret før. Det ved jeg bare. Nej, jeg er ikke klaret med prøven. Måske. Hvad var nu der? Hvorfor fanden er det ikke? Nå ja, den her bane, den husker jeg godt. Au! Det er en sindssyg film. Hvad? Jeg sagde, det var en... Jeg sagde, at det var en film. Det var en sindssyg film. Det er en sindssyg bane, som der er så sindssyg. Men vi har... Men vi har sindssyg. Faktisk har Kim Larsen skrevet en sang, der hedder Det er en kold tid. Jeg vil gætte på den lyd sådan. Det er en kold tid, som vi lever i. Alle går rundt og fryser, men vi har kun... Det er det liv, ja. Pop! Kan man... Nej, det kan man ikke. Okay. Hvad er du? Du var ellers tæt på at finde det. En bane med to ærer. Du skal være Indiana Jones, øv. Du sagde lige Indiana Jones. Blok. Åh, jeg vil så numse. Ej, skal vi prøve at være Indiana Jones? Ja.
Ja, så vi har en fin legestage, så det er sjovt. Ja. Hvad sagde du? Ja. Jeg kunne bare ikke høre det. Ja. Okay, jeg har godt nok mange. Ja, ham, ham her. Ham her. Har jeg lidt. Åh, jeg vidste det ud indegalt. Jeg vidste det. Okay. Måske skulle vi prøve ham her. Altså, det er jo en mulighed. Velkommen. Okay, nu kører jeg hurtigt. Er det okay? Ja. Yeah. Okay, jeg skulle lige det. Nej, nej. Vi venter. Hvorfor kører du langsomt? Nu bliver vi nødt til at køre. Vi er jo ikke skidt til en. Fuck, nej. Okay, lad os finde ud af det her. Nej, ikke ham der. Det er en dame, du tror hele tiden, at det er en mand! Ej, tænk lige, hvis babyen havde røget af det. Ej, så er det lige her! Se, jeg har lige mistet mit hoved. Ej, jeg har mistet mit hoved. Ej, hvad? Nå, men fik jeg et nyt hoved på, eller hvad? Det var lidt sygt, det her til sidst. Godt, så ved jeg, at det er en god bane. Nå, det er ikke en bane. Tror jeg, at det skal være? Vi tror, at det skal være. Er der en bane, der hedder Alfred? Det tror jeg ikke, der er. Åh, mand, nå! Fuck, det glæder mig. Ej, nu tror jeg, at det jeg prøver igen. Shit. Barnet rører hele jeg vil ønske. Der er barnet rører hele tiden af. Men jeg lever i det mindste stræd. Hvordan gør man det? Det var lidt mærkeligt. Godt. Den er en bane. Nej, det er det ikke. Men så må vi prøve at flytte. Flytte. Måske skulle vi prøve med en diæl. Måske kan han. Det var godt, jeg vidste, at han kunne, mand. Jeg vidste det. Godt. Men Ice Date. Jeg skal snart se den. Og næste gang, når vi vender tilbage, så er det en 20. episode. Vi ses, venner.